altså sanktioner mod Rusland skaber selvfølgelig problemer. Også som du nævner, altså med hensyn til befolkningen. Men de skaber også problemer her i Vesten. Altså, der er jo hele det økonomiske, de økonomiske sammenhæng er jo under stor forandring. Altså, fordi det, russerne har haft en stor produktion med olie og gas og sådan noget. Nu ser det ud til det russiske perspektiv. Det er jo ved, netop fordi, at Putin, men altså de russiske magthavere, ligger om, så er de jo ved at afskaffe dollaren som fundamentet for det internationale sammen, økonomiske handel og så videre, i deres, der hvor de kan komme til det. Og det gør de jo så i samarbejde med Kina og Indien og så videre, som også har lidt under, at det er dollaren, der ligesom skulle være den globaliserede fundament for internationale økonomiske udvekslinger. Og for amerikanerne var det USA, hvor det jo bare, at de kunne bare sætte pressen, eller producere flere og flere dollar, fordi alle skulle være interesseret i at få fat i dollar, så man kunne handle med købe hos andre, der var interesseret. Og det vil især sige Mellemøsten. Og det man så ikke, altså olie og så videre, men i det hele taget også med Sydamerika og så videre. Altså, og det er jo det, der er under forandring, at de økonomiske, det er jo det, russerne i samarbejde med Kina og med er ved at nedbryde. Altså, de kræver nu jo, at deres gas og olie og så videre, som de har jo store masser af, at det skal altså foregå med rubler. Og det gør det så også i stigende grad, altså, og også europæiske lande, ja, men altså, vi skal jo bruge gas og olie og så videre, og ellers går det jo helt, helt forfærdeligt i vores lande og så videre, så rubler, ja, okay, ja, men så kan vi jo ikke rigtig med amerikanerne og så videre, fordi det samtidig undergraver det amerikanske. Jeg tror ikke, at almindelige mennesker forstår, hvorfor benzinprisen stiger så meget. Nej, det tror jeg heller ikke. Altså, hele det her økonomiske apparatur, det er jo, det forstår russerne og kineserne meget bedre end Vesten, fordi de har jo millioner af mennesker, der har måttet, har skulle læse Karl Marx, Das Kapital, en analyser af, hvordan pengemekanismer fungerer socialt. Og de er jo stadigvæk, efter min mening, holdbare, de pengeøkonomiske analyser og værdibegreber, grundlæggende økonomiske værdibegreber og sådan nogle ting, det mener jeg stadigvæk er holdbart, mens hans sociale, altså Karl Marx's sociale perspektiveringer af, med arbejderklasse osv., at den holder nok ikke, fordi det, der mangler, det er jo ligesom også kreativiteten, værdiskabende, men så selve værdibegrebet, altså jeg mener, en million kroner er en værdi. Ikke? Vi gør altid, alle ting bliver oversat til kvantiteter, til tal, men altså hvad er værdi? Det er jo ikke værdi, det er jo det kvalitative perspektiv med hensyn til værdibegrebet, ikke? Ja, altså, jeg synes, det er dejligt at kigge ud af vinduet her, mens jeg blev træt, hvis jeg skulle bo, som jeg tidligere har gjort i en storby, og kigge ud af den trafik, der fiser rundt og så videre. Og det er jo et tab. Og altså, hvad det ikke, altså militært, kanoner og så videre, det koster, jeg ved ikke, det hvide ud af øjnene, måske ikke atombomber og så videre, men jeg kan ikke se, hvad de, er det værdifuldt at have det, eller sådan, altså værdibegrebet, ikke? Altså, det kan ikke reduceres til tal, hvor meget det koster, og sådan har man jo også forholdt sig til andre mennesker på arbejdsmarkedet, så siger jeg, okay, aflønning,
vi skal, det koster så meget at have så mange ansatte, ikke? Så reducerer man sine medmennesker til instrumenter, ikke? Og det skal man finde nogle ud af, at sådan det der altså hele det skal man ud til nogle andre begrebsdannelser for at komme til livs, mener jeg. Altså forstå os netop med i forhold til biosfære og hvad der altså det der mener jeg, at man hvis man kommer frem til det prøver at forstå at jordkloden altså og biosfæren, jordklodens biosfære er et sammenhængende hele, som kan forandre sig og udvikle sig og så videre, og i forhold til os menneskearten, pattedyrarten, menneske, homo sapiens, så er det jo, at vi skal finde ud af, at, hvordan vi bedst kan forholde os og overleve her i universet. Og det mener jeg, at der kommer en eller anden værdiskala ind, ikke? Også psykologisk set, ikke? Altså, ja. Det ved jeg ikke. Så kommer vi langt væk fra Ukraine altså, og krigen. Men det mener jeg jo er væsentligt at komme frem til. Og det har mennesken jo prøvet med i de forskellige kulturtraditioner at forstå sig selv i en overordnet, også en socialt overordnet sammenhæng, ikke? Med guddom og gud og hvad ved jeg altså, ikke? Men altså, hvis vi går bag om civilisationen, så kommer vi til det, man kalder, at man er så i det højciviliserede samfund, kalder naturfolk og sådan noget. Men de har jo en anden levesammenhæng med resten af biosfæren. Og det begynder vi jo så i civilisationen at opleve, men er det ikke meget rart, at der er nogle træer, sådan, i stedet for at det bare er biler det hele? Det kalder man den naturfolk, det er ikke så længe siden, der kalder man dem de primitive. Ja, og hvad betyder det? Ja, det betyder, at det er os, der er de primitive, dem der er. Ja, primitiv betyder det oprindelige, ikke? Ja. Primo, første. Ja. Ja, ja, det er helt rigtigt. Men det har fået en anden betydning, jo. Hvad? Det har fået en anden betydning. Det har fået en nedsættende betydning, ja. Ikke? Og, og det skal man jo tilbage til, men altså, man vil jo heller ikke kalde altså religio. Det er et latinsk ord, ikke? Tilbagebinding. Tilbage? Binding. Hvad? At binde sig tilbage til Gud. Til Gud bliver er det så kaldet til, men altså man kunne også bare sige bind tilbage til bevidstheden, bind den tilbage til hvor den kommer fra. Ja. Så i de religiøse traditioner, jamen vi kommer fra Gud, ikke? Det er Gud der har skabt os, så bla bla bla, ja. Ikke? Men altså vi ved jo at vi kommer fra naturen. Vi er et naturprodukt. Jeg kommer til at tænke på en, som du har studeret, fordi du snakker om. En, du har studeret, som du har snakket om i en tidligere video. Ja. Rastas. Hedder han ikke det? Jeg skal lige have det lidt mere til. En filosof der hedder, hedder han ikke Rastas? Eller han Ras. Hedder, han hedder Das, et eller andet med Das. Das? Ja. Det har jeg svært ved at forbinde med. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Ja. Nej. Der er nemlig en film på Netflix om ham, og hver gang jeg ser, jeg har ikke set den endnu. Nej. Men det er en, som du også beskæftigede. Nå, men det var et sidespor. Jo, men altså, hvor er det, vi kender hinanden fra? Vi kender hinanden fra Thylejren. Ja. Og hvad var det, der skete? Ungdomsoprøret. Ja, det vidste jeg. Ja. Og det var også noget med at komme tilbage til naturen, ja. Tilbagebinding, religio, tilbagebinding til oprindelsen, ja. Til der hvor vi kommer fra, der hvor jeg er fra. Ja. Og det behøver vi ikke, altså derfor var det jo også psykospirituelle festivaler,
i Thylejren, ikke? Dengang. Fordi at man begyndte jo så ligesom at sige, jamen vi må prøve at finde ud af, ja, det var under den første kolde krig, og med atombomber og så videre, så vi må prøve at finde ud af, hvordan vi kan undgå det der... Kravlerød. Ja, og så blive udslettet alle sammen. Og det er jo mere aktuelt. Det er blevet meget mere aktualiseret igen. Det synes jeg, det har jeg jo skrevet om min bog. Jeg synes ikke, vi har fået overhovedet nogen kredit for, at vi faktisk var nogle af de første med alternativ energi, ikke? Og dengang, der blev det latterligt gjort, ikke? Jo. Vi skulle have atomkraft, ikke? Der var, det var, vi var nogle lalleglade pædagoger, studerende der, ikke? Med Lena Blæ, ikke? Som var rent til grin, ikke? Fordi vi ville have snakket om alternativ energi i stor målestok. Men det vi snakkede om, det var jo hvermands mølle, eller hvermands solcelleanlæg. Nu har kapitalen overtaget det hele, ikke? Ja. Så nu er det direkte forbudt at have dit egen mølle. Ja. Altså, nå, er det det? Ja, du skal søge om det i hvert fald. Ikke? Nå, okay. Du kan ikke bare sætte en mølle op. Nej. I hvert fald ikke sådan en, der kan give noget, vel? Nej. Men altså, det synes jeg er dårligt, at man heller ikke får et klap på skulderen for, men det nævnes ingen steder, at hippierne faktisk var først også med det der med biodynamisk jordbrug og økologi og så videre. Det snakkede, det genindførte vi jo i lejren dengang. Ja. Det har man heller ikke snakket om nu. Det får vi ikke en anerkendelse for, at vi faktisk satte i gang. Ingen gang Peter Øvi skriver om det i sin bog. Han skriver alt muligt lort om hippierne. Han skriver proberknud og jeg ved ikke hvad. Ikke? Altså, som intet har med lejren at gøre eller med hippierne at gøre. Ja. Men det var nu en anden. En anden sted. Ja, men stop lige igen, jeg bliver nødt til at gå igen. Mark skal ud og tisse.